Hov! Ah, krampe i benet. Hjælp mig. Hjælp. Er her nogen? Hallo? Hjælp. Au. Hvad sker der? Hallo? Er her nogen? Hallo? Hej min ven, jeg er Gud. Velkommen i Guds hjem. Her vil du besvare 5 spørgsmål. Du skal blot svare rigtigt på 3 af dem, så overlever du, min ven. Hvis du stiller mig nogle spørgsmål, så dræber jeg dig på stedet. Okay. Første spørgsmål. Hvad er den største by i Nordeuropa? Hamburg. Forkert svar. Næste spørgsmål. Der kommer en mand hen ad vejen. Han ser en bevidstløs gammel dame, som ligger på jorden. Hvad skal han gøre? 1. Hjælpe hende op. 2. Lad hende dø. Eller 3. Ringe til en ambulance. Lad hende dø selvfølgelig. Hun er sgu da ingen værdi for mig. Forkert svar. Nu skal du svare rigtigt på de 3 næste spørgsmål. Ellers så dør du. Forstået? Okay. Jeg skal nok. Slap nu af. Du kan våge på at sige slap af til mig. Okay. Lad være med at dræbe mig. Ved du ikke nok? 3. spørgsmål. Pludselig finder en dame ud af, at hun har brudt loven. Hvad skal hun gøre? 1. Gemme sig i skyggen og lade det passere, indtil alle har glemt det. Eller 2. Gå hen på den nærmeste politistation og lade sig dømme. Hun skal lade sig dømme. Rigtig svar. Tillykke med det. Næste spørgsmål. En ung teenager får rodet sig selv ud i noget snask. Han kommer i en bande. 1. Skal han vaske det af i bruseren? 2. Melde sig selv og banden til politiet? Eller 3. Vedligeholde gruppen? Melde sig selv og banden til politiet. Rigtig svar. Nu skal du til det mest seriøse og vigtigste spørgsmål. Hvad er det vigtigste, når man laver stop motion? Okay, det har jeg sikker på. En god blæser ved siden af. Forkert svar. Desværre, min ven. Nu skal du dø.